Hey, hvorfor det? Hey, kan du lige vise, hvorfor et slik det var? Hvorfor noget slik? Det var også Sylvesters andre film, der Nå, har I set den? Men så kunne jeg godt lide den der. Den der gamle. Hey, du skal altså vise det slik, du tager. Og chips. Okay. Ja. Det smager dårligt, gør det ikke? Det smager mega godt, mand. Mega. Hvad hedder de? Han er siddet over og spillet Fakta, og nu kan han spille Fakta, så han sidder og venter ude ved. Der er lavet sådan en 5 minutter lang video, hvor han sådan analyserer europæisk fodbold. Ja. Altså, og det er en helt monoton, altså det kører fuldstændig samme. Han har nok udvalgt med at snakke så højt, fordi han har siddet og ventet. Den kører bare sådan fuldstændig, og så kommer en telefon en gang imellem, der ringer. Så kører den bare sådan, der er slet ikke noget... Er du god til Playstation? Ja, men den får den så drejet til sidste videoen. Der er det hele på hovedet og sådan noget, så han er så sød og... Der er ikke noget... Det er det ikke med. Ja, kom der. Spyt ud i dit glas. Nej. Skal jeg lige drikke mit? Den smager lort. Slug den så. Slug den. Den smager lort. Ellers med klud i din hånd. Slug den, slug den. Han kan være helt afslutte. Slug den. Den smager lort. Spyt nu i det her papir. Han siger også, den der video, han har lavet. Husk at like og subscribe. Det må også være et eller andet, der har... Sådan. Den smager lort. Er det min tur nu? Ja. Vi har snakket lidt om, at Den smager lort. man må ikke lægge noget på, der som er... Hvad så? Okay. Nu er det her vores slik challenge. Ja. Hvad tager han? Vi tager det her. Er det en cola? Ja. Okay, en cola. Smager den godt eller Ja. Altså, Den smager lort. Den smager helvede, det kan jeg godt se. Jeg vil kaste op, mand. De store kanaler, det er de store kanaler, jeg tror det er ligesom blogger, ikke? Altså de kan lave... Mand. Nå. Ej. Nu skal vi til... Altså, Nu skal vi til Dem her har jeg aldrig nogensinde sagt. Nå, okay. Altså de var på folkeskolen, så det var blevet sådan et fænomen. Jamen det er helt mange penge. Så der er jo ligesom nogle smag. Smag godt. Smag godt, Robber. Smag godt, smag godt. Smag godt. Så får de jo helt vildt mange penge. Nej, det smager rødt dårligt. Altså jeg tror, at penge i det for dem, der er store, ikke? I skal aldrig nogensinde smage det mere. Skal de spise en? Nej. Men jeg tror, de skal også have noget at se, ikke? Fordi jeg også lidt bange for, at man får koblet. Bare spise en ostepop. Tag en ostepop. Nej. Okay, nu den her. Smager den godt, tror du? Vi havde den der store ting i pakke, ikke? Og så, det havde vi, og så valgte vi så den lille i stedet for, fordi der var også simpelthen så mange kanaler, vi brugte. Men nu kan vi Den smager fint. Den var godt. Så nu skal jeg finde ud af, hvad det skal være, at kigge på det der Viasat. Det koster så 12 kroner alene om måneden. Det er alligevel lidt selv, fordi han har, altså, HBO og Netflix og... Den smager helt godt til. TV2... Undskyld, den der. Det er altså, jeg tror jeg er også sådan en, og den smagte også af lort. Nej, vi har ikke engang så købt sådan en måned til... Okay. Ja, altså bare hvad en måned. Ja, og det var det for os. Mig og min ven. Det var episode 1 af Slik Challenge! Så er der også...